Jeg tror, det vil have stor betydning for vores både børn og unge, at de kan krydse de forskellige kommuner på en nemmere måde, end det har været før. For eksempel er det svært at komme til Rødovre herfra, ikke? Eller det er i hvert fald en rimelig omstændig vej, man skal gå eller køre. Og det vil da selvfølgelig gøre noget, og det samme til Herlev, som ligger lige derhenne, vil også være smart. Altså der vil være mange ting, tror jeg, som vil gøre det nemmere. Det kommer til at betyde rigtig meget, at vi forhåbentlig får nogle gladere børn, der ikke sidder i kø rundt omkring. Vi har jo en teater, og vi har en dramaskole, og det vil sige, at vi har jo, at de børn og unge, der kommer her og skal have undervisning eller skal til prøver og sådan noget, kommer efter skoletid. Det vil sige, at det er også i myldretiden. Så der er mange gange, at der er forsinkelser på busser og tog og sådan noget. Og de kommer jo alle mulige steder fra, faktisk på hele Sjælland. Så det er klart, når man har med så mange børn at gøre, som jo sjovt nok kommer med det offentlige transport, så vil det jo betyde noget, at de kan komme hurtigt, sikkert og nemmere hertil. Og netop fordi, at vi øver om eftermiddagen og i de tidlige aftentimer, så er det jo ofte i myldretiden. Så vi håber meget på, at lige præcis letbanen vil have en stor betydning for, at det bliver nemmere at komme hertil.